Ja, velkommen til Odense Fireworks. Nu vil jeg lige vise lidt af noget af, jeg tror, det er det sidste fyrværkeri, jeg køber, for jeg køber rimelig meget. Vi starter med 4 eller 8 Fireworks bomberør. Ja. De kostede 40 kroner for 4 stykker i T. Hansens restsalg. Og så kommer vi til batterierne. Jeg købte et familiesortiment for sådan en hel kasse der. Det kostede 400 kroner. Der fik jeg det der Phoenix batteri. Og så fik jeg alt muligt andet. Nå, så har jeg købt 3 batterier. Dallas, Seattle, Midland. Så det er jo okay. Så fik jeg de her 2 bomberør med i det der familiepakke. Så det er nogle ordentligt tykke størrelser. Så fik jeg, fik jeg det her med. Uso med år. Det fik jeg så også med i det der pakke. Og så fik jeg det der blandet med. Hvor der er alt muligt i. Og sådan. Så fik jeg sådan 3 raketter her også. Så den fik jeg så også med. Og så har jeg så købt ekstra. Så har jeg købt lidt til Uso Major. Og så har jeg købt 2 pakker Daddy Park. Og jeg vil lige sige, at T. Hansen havde lavet en fejl på reklamerne, så jeg fik de her 2 Daddy Park og Uso Major for 200 kroner. Fordi at de kostede 79, så valgte jeg bare at tage 3 i stedet for. Det var jo normalt 240 kroner, men så fik jeg dem, så bare det fordi jeg havde lavet fejl. Så vi kan lige se, jeg har en kvittering. Skal vi se. Det blev her, kan du lige se. Jeg skal lige se, hvor meget det blev i det hele. Det blev her. Og ja, det er sådan det, jeg har lige nu. Og så pludselig de heksehyl og det, jeg har sådan lidt af hvert, så det er sådan, hvad jeg har. Altså, det ser overdrevet ud, men jeg har faktisk ikke brugt andet end cirka 1100 på alt det, jeg har nu. Jeg ved ikke, om jeg tager til AFAC og køber lidt også, altså, men husk, jeg vil tage nogle videoer af de forskellige ting, så det er jo bare sådan der. Så husk at abonnere på YouTube, dem jeg ser, så I kan se de seneste videoer. Skriv, hvis der er noget af det, I vil have mere at vide eller et eller andet.